altid et sted, du kan ind, hvis alt andet slår fejl. Inderne vil elske dit brød, selvom vennerne gik deres vej. Månen vil altid lytte i den sorte nat. Og den sidste makrel i dåsen vil blive værdsat af en kat. Hvis retfærdighed findes, det er i dybden af din sjæl. Og ruiner rummes, fordi du var der selv. Hvis retfærdighed findes, det er på bunden af dit hjertespejl. Kan altid krammes, når andre bare er dum. En ægtelse og afstand får dit hjerte til at forstumme. Vreden er fuldt berettiget, men har ingen steder at være. De misbrugte din tillid og forlod alt det svære. Hvis retfærdighed findes, er det i dybden af din sjæl. Og ruiner rummes, fordi du var der selv. Hvis retfærdighed findes, er det på bunden af dit hjertespejl. Resignation er den vind, der redder dig igen. Når folk bare falder fra, så kan du gå vejen selv. Du bliver såret overfor ræven, du havde brug for deres hjælp. Men den retning, dit slag i vil have kostet din sjæl. Hvis retfærdighed findes, hvis retfærdighed findes, er det i dybden af din sjæl. Og ruiner rummes, fordi du var der selv. Hvis retfærdighed findes, er det på bunden af dit hjertespejl. Ja, hvis retfærdighed findes. Den skulle mere med, guitar der. Jeg kan se den ikke med billedet. Kan du så komme med? Jeg gider ikke være her lige. Sådan der. Lad os se. Jo, hej og velkommen. Selvfølgelig skal jeg huske at sige igen. Det var sangen om, hvis retfærdighed findes. Hvis retfærdighed findes, så får jeg større afkast i min urtehave næste år. Omvendt, så kunne jeg jo ikke rigtig luge derude på grund af min golfalbue, som jeg fik helt uden at have rørt en golfkølle. Og det er ikke retfærdigt. Men det var egentlig retfærdigt nok, at det meste gik op i ukrudt. Fordi det skal det jo gøre, når man ikke lurer. Sådan er naturen indrettet. I en af de potter, jeg havde forspiret nogle af planterne, kom der slet ingenting op. Udover en ukrudtsplante, som åbenbart var i den jord, jeg havde puttet i potten i tidernes morgen, det vil sige om foråret. Og den har det fint. Ja, den står med små lilla blomster og det hele. Ja, blomster i efteråret. Så jeg kan dyrke ukrudt. Det kan jeg. Det passer lige til mig. Ukueligt, upranget, vedholdent, stedigt, og kan som regel leve i skyggen. Den fik så et liv som potteplante i min vindueskarm. Det kan man måske sige er lidt trist. Omvendt, så slap den for at blive overgroet af brombær, eller trådt ned af en hest, eller slået med en græsslåmaskine. Det
Den har fået æren af at være husets eneste levende potteplante. Det er egentlig meget smart. Hvis man ikke kan holde liv i potteplanter og gerne vil have lidt grønt indenfor, så tag en ukrudtsplante ind. Den skal nok klare sig. Vi kan lige se et billede af den her, ellers jeg kan finde ud af at få det til at virke. Ja. Her er den. Med smukke. Ja, lyslilla blomster er det faktisk. Så ja, men altså, den er jo smuk i forhold til så meget andet. Jeg synes i hvert fald, den er smuk. Og den er sød at se på hver dag. Ja, så det kan man gøre. Hermed råd givet videre. Så. Og ja, hvor nåede jeg til? Jo, sommeren er blevet forbi. Ja, det må man jo nu konstatere. Da det her med for sent og så nye ting i urtehaven for i år. Kastanjetræet står flot og farvestrålende. Men det betyder dybest set bare, at sæsonen er slut. Men derfor kan man jo godt gå i de flotte blade og nyde synet af dem. Man skal bare lade være med at kigge op og blive mindet om, at prisen for, at der er så mange flotte blade på jorden, det er, at der er færre og flere blade tilbage på træerne. Sådan er det vel også med mange ting i livet, at hvert et valg indebærer et fravalg. Mm-hmm. Vil man have mange blade på træet, så går man måske på den bare jord. Og vil man vade rundt i smukke blade til op over anklerne, så står træerne måske med nøgne grene. Men som sagt, kan man jo bare lade være at kigge op, indtil man får hold i nakken. Ja, nu skal vi se en video faktisk om det næste emne. Ja, den kommer her. Get out. Are you serious? Ja, det var videoen. Og det var det sjovt. Når videoen er slut, så kommer jeg automatisk tilbage igen. ja, det var videoen, jeg har lavet med lidt hjælp fra... Ja, det kunne I måske høre, hvor jeg har fået hjælp fra. Måske kan I høre det, måske. Ja. Jo, som nogle af jer nok har set, så er det sidste nye, at de vil proppe nogle kæmpe store vindmøller ind i min skov. Ej, men altså, det bliver da ikke fedt. Så går man der. Åh, hvor jeg har dejligt. Bum, så står der bare en kæmpe monster af en vindmølle. Ja. Kender det der med at åbne sine sanser op. Det er noget, der nærmest sker automatisk ude i en skov. Og det sker, fordi der er natur hele vejen rundt. Skoven har nærmest sådan sit eget åndedræt, som man ligesom bliver suget ind af. Og hvis man for eksempel har brug for bare at være til stede i nuet og glemme alle de tanker, så er skoven helt fantastisk. Og det vil ikke ske på samme måde, hvis at sindet konstant skal bære over med eller lukke af for store, grimme vindmøller. Nej, men det er vi jo ligeglade med. Det handler om vækst. Det handler ikke om at nyde og mærke efter. Nej, det handler om at være hurtig og effektiv. Man kan også sige, at det bider sig selv i halen. Hvis skoven gøres grim og unaturligt, så kan man for eksempel kompensere ved, i stedet for at nyde i skovens dybe stille ro, så kan man... købe et løbeur, og så kan man glo på det, imens man løber afsted, og så ja, med tungen ud af halsen, og så kan man skrive ned hver dag bagefter, hvor lang tid det har taget. Og så kan man være glad, hver gang man har nået en god tid, eller måske ovenkøbet slået sin rekord. Og så hvis man er vildt fokuseret på de ting, så vil man nok ikke mærke det så meget, at skoven er blevet sin energipark, for man har lukket sin sanser og fokuseret på noget andet, og det er smart, men hvor blev nærværet af? Det forsvandt. Ja. Hvordan kan man i øvrigt få den tanke, at det er smart at putte vindmøller ind i skovene? Det forstår jeg ikke. De skal op over træerne selvfølgelig, for at give mening. Så de skal være helt vildt kæmpe høje og have lys på og sådan noget. Men hvorfor skal de ind i skovene og stå? Hvorfor kan de ikke stå uden nærheden af de mange kilometer motorvej, vi for eksempel har i landet? Selvfølgelig ikke sådan klods op af dem. Jeg er med på, der er zoner for sådan noget, men måske 100 meter derfra. Der larmer sådan en vej jo også helt vildt. Så hvorfor kan de ikke stå der? Hvorfor skal de ind i skovene, i naturområderne? De bliver ødelagt af det, jeg siger det bare.
Og nu vil jeg synge min sang om trøst. Det kan jo være rigtig svært nogle gange at finde trøst. Og hvis skoven bliver til en vindmøllepark, så er det nok også bare omtrent endnu et sted, man ikke kan finde trøst. Yes. Tilbud på WC papir i Fakta, 24 ruller til 12 rullers pris, 2 poser svisker til en tier, ugens spot er parbold ris. Hvis Elgiganten gør du et kub på en tærle smartphone lige nu. Og hjem og fikster samler du sølv på trillebøren til cykelstil. Men du kan ikke, men du kan ikke, men du kan ikke købe trøst nogen steder. Oh, du kan få knus og kram og købe sex og en sofa leder. Men du kan ikke købe trøst. Tilbud til et hjerte, der græder. Og du kan rejse langt væk i en uge eller to på en afbudsplads, er prisen god. Sol og sommer uden for sæson, party på stranden, den er fjong. Men du kan ikke, men du kan ikke, men du kan ikke, men du kan ikke købe trøst nogen steder. Oh, du kan få knus og kram og købe sex og en sofa leder, yeah. Men du kan ikke købe trøst nogen steder. Oh, der er ingenting på tilbud til et hjerte, der græder. Det var trist. Ja. Og nu har jeg nogle trøsteprøver. Jeg ved ikke, om den mikrofon skal længere op, eller hvad den skal. Den virker sådan lidt. Nå, det kan bare, den skal. Jeg ved, så kan jeg ikke rigtig komme til, faktisk. Nå, det var heller ikke helt nemt. Sådan der. Jo, fordi at nu har jeg faktisk nogle bonbon. Brugt ting her. Hold så. Jeg har taget alt det her med til jer. Hmm? Også det her, og det kommer det lidt til senere måske. Kan jeg ikke lige huske. Det viser sig. Jo, fordi... Ej, jeg har glemt. Nej, det har jeg ikke. Jo, det her, det dadler. Det dadler. Og så har man sådan her. Den her for eksempel. Der er luft i. Altså... Der er luft inde i posen. Jeg kan sige, hvorfor der er luft i den der, når der ikke er luft i den her? Hvordan kan det være? Det er mærkeligt. Omvendt vakuum. Ja. Der er også luft i den her, men det er jo så, fordi den er tom. Yes. Og så, jo. Og så er de jo begyndt... Jo, nej, jeg skal også lige fortælle den her. Vildt meget luft i. Er det ikke mærkeligt? Men det er så kokos, og det vil altså sige, at kokos er, smager godt, men det her kokos, der er faktisk 40% sukker i. Tilsat sukker. Så det er faktisk, det er ikke sådan helt. Det er faktisk, det er lidt snyd, faktisk. Men det smager nu meget godt. Men man kan faktisk også selv tørre kokosnød uden sukker. Man skal bare, ja, skæres tynde skiver, og så tørre det. Det kan man faktisk godt. Ja. Så har vi det her dadler her. Dadler med. Med luft, dadler med luft, og dadler uden luft. Og så har vi dadler med lakrids her. Ikke? Og det der med dadler i lakrids, det er simpelthen blevet så moderne. Der er også nogen, der ruller dem.
og laver kugler, og så ruller de kuglerne elektrisk. Men her har vi nogle dadler, sådan almindelige dadler, der bare er rullet elektrisk. Jeg tænker, det er helt vildt smart. Altså, man tager nogle dadler, og så ruller man dem elektrispulver, og så sælger man dem til 4 gange højere pris. Altså, det er da helt vildt smart. Man kan købe en helt bøtte lakridspulver for 20 kroner cirka. Sådan en her, ikke? Der er virkelig til mange dadler. Den er helt fyldt. Og så forestil dig, at man bare ruller dadlerne i det her lakridspulver, og så stiger dadlerne til 4 gange pris, ikke? Det er en god forretning. Yes. Men det er selvfølgelig også nemmere end at lave det selv, fordi hvis man selv skal lave det, så skal man jo først altså have det ud på køkkenbordet, og det sviner og rulle det, og så skal man have nogle poser og putte dem ned i bagefter, og det har man måske ikke lige, og så er det jo også bare, så er det også bare nemmere at købe dem, ikke? Altså, det er det jo. Man kan også, som sagt, lave kugler af dem. Rigtige kugler. Men det kræver, at man har en blender og sådan noget. Og de skal så stadigvæk eventuelt rulles i en lakrids. Og så kan man selvfølgelig, man kan heller ikke lave de her poser, der er sådan helt lukket. Det kan man jo ikke. Så det holder de måske ikke helt så godt i sådan en almindelig, hvad hedder sådan en, frysepose. Jeg ved faktisk heller ikke, hvorfor man laver det her i sådan nogle beholdere. Man kan ikke få poser mere. Er det mere miljørigtigt at lave sådan en hel beholder i stedet for den? Nå, men her er en opskrift på dadelkugler. Det kunne jo være, at der var nogen, der havde lyst til at prøve det. Det kræver altså en blender. Og hvis man kan overskue det, så kan man altså spare rigtig mange penge. Ja, for eksempel 20 saftige dadler, 3 spiseskefulde havregryn, 2 spiseskefulde kakaopulver, en spiseske peanut butter eller sesamsmør kan rulles i kokosmel eller lakridspulver. Og man kan selvfølgelig selv variere efter lyst og behov. Ja, yeah, no. Jeg har faktisk været syg sådan on-off i temmelig lang tid. Og jeg havde en mistanke om, at det måske var allergi. Så derfor har jeg sådan haft perioder, hvor jeg lød værd at spise det, jeg plejer. Det var for eksempel også en uge, hvor jeg nærmest levede af A38. Det var okay, men jeg har nu ikke savnet det siden. Og så var der flere uger, hvor jeg undlod at drikke kakao. Altså sådan noget råkakao, ikke sådan noget med sukker i. Men sådan noget, man bruger til at bage og sådan noget. Det smager faktisk fint, og det skulle være sundt også. Men jeg tænkte, det kunne gøre, at min krop den ikke gad det mere. Den bedste måde at holde op med noget på, er at erstatte det med noget andet. Så valget fandt på kanel. Ja, kanel. Og det kan man heller ikke få i poser mere. Man er simpelthen nødt til at købe sådan en bøtte. Jeg synes, det er mega miljø. Jeg synes, ja, det føles helt forkert, altså, at man skal købe en bøtte. Jeg synes, det er imod miljøet, samtidig med, at de putter vindmøller ind i min skov. Så er jeg tvunget til at købe kanel i en plastikbeholder. Nå, men det var slet ikke det, jeg ville sige. Jeg vil bare sige, i stedet for at være kakao-narkoman, så blev jeg kaneloman. Så jeg drak simpelthen kanel i stedet for kakao. Og så er jeg blevet snydt helt vildt. Simpelthen snydt. Men når man skal cykle 9 km for at få en vare bytte, som har kostet 6 kroner, så gider man ikke. Og det er også lige meget. Men se her, jeg har simpelthen købt en bøtte kanel, nærmest uden noget i. Der er ikke noget i. Altså, du kan selvfølgelig ikke rigtig se det, men den er altså, den der er hertil. Den er simpelthen tom. Og den er, den har ikke været åbnet. Den er lavet tom. I forhold til den her, ikke? Altså, den er jo god, den her nu. I kan selvfølgelig ikke rigtig se det, men ja. Altså, jeg kan fortælle så meget. Den her er noget i. Den er herop til. Den anden, den er her til. Så jeg har købt en bøtte tom kanel. Ja, okay. Altså, jeg vil bare sige, I skal se jer for, når I køber varer, fordi at de snyder. Det gør de altså. Der var også en gang, jeg købte nogle økologiske grøntsager, som blev bragt ud. Og en af de dyrt indkøbte økologiske kartofler viste sig at være en sten. Men okay, altså, der er jo, det er jo ikke med vilje. Der er jo ingen, der snyder med vilje. Altså, det er der jo ikke. Og hvis de gør, så vil karma komme efter dem. Så bare tag det roligt. Det hele skal nok gå. Mm-hmm. Nu vil jeg slutte af med, og jeg ved ikke rigtigt, om jeg vil rydde op først. Jeg vil lige se, hvordan det ser ud. Ej, det er okay. Efterårets frugter. Måske lige den der lidt. Den der. Hvad fanden er det? Se, hvad det er. Sådan, vi skal lige have noget kris med her. Nej, det skal vi ikke. Vi skal bare have dadlerne. Efterårets frugter, efterårets tørrede frugter, efterårets sang. Yes. Kender jeg sådan nogle mennesker, der har tynd pæne over, det sidder simpelthen bare altid dårligt. Vinden har lagt
sig nu. Og der går du midt i skovens efterår, der stråler nu. Og hvert et skridt flytter blade, hvert et skridt flytter fra. Men du har gået ned og håber, at retningen er hjem. Solen skinner smukt i strålende farver, minder om det glade barn, der bor i dit sind. Og hver et skridt var at flyve, og hver en sorg blev en leg. Men du er træt nu i voksne sko, længes efter ro. Stien er næsten dækket af blade i forfald. De er smukke, imens de visner, og havde aldrig noget valg. Træernes nøgengrene vidner om, at livet går rundt og rundt, og vi går med, og du går med. Håret danser endnu i vindens bløde sus. Hvad var der rundt om næste hjørne, eventyrers rus? Men hvert et skridt gør en fortid, og hvert et skridt bliver forbi. Fandt du hvad du søgte, du søger stadig. Stien er næsten dækket af blade i forfald. De er smukke, imens de visner, og havde aldrig noget valg. Træernes nøgengrene vidner om, at livet går rundt og rundt, og vi går med, og du. Det var sangen om efterår. Det var også, hvad jeg havde for i dag. Kan I have det godt? Æd nogle dadler, med eller uden lakrids. Vi ses. Hej.